Måske har du også lagt mærke til det, for bare få år siden var der langt mellem elbilerne på de danske veje, men nu popper de op i bybilledet hurtigere end man kan sige grøn omstilling. Hjemme i indkørselen hos min kone og mig, der står der to dieselbiler, og jeg skammer mig faktisk lidt over det efterhånden, og det tror jeg faktisk også, hun gør. Så vi begyndte at overveje at få skiftet dem begge ud med elbiler. Men der er også mange spørgsmål og bekymringer forbundet med at købe en elbil. Måske særligt lige nu hvor markedet er i så rivende udvikling. For kan jeg komme rundt på samme måde, som jeg kunne i den gamle bil? Er det ikke besværligt med al den nye teknologi? Og hvad hvis der kommer nogle meget bedre biler om, på markedet om to år? Er det så overhovedet nu, jeg skal tage den store livsændring, det kan føles som? Kom med, når jeg i den her podcast ser dykker ned i alle spørgsmål om elbiler, og ikke mindst i alle svarene. Mit navn er Anne Kejser. Velkommen til. Og så vil jeg gerne byde velkommen til podcastens allerførste gæst, Christian Grav. Velkommen til. Tusind tak. Mange af de her bekymringer, der er omkring at skulle købe en elbil, dem kan du hjælpe os med at få uh, svar på. For du er både bil- og livsstilsekspert. Mm -hmm. Og mange kender dig nok uh, for din ekstremt store viden om biler, også om elbiler. Så uh, lige til en start, hvilken. Uh, jeg har lyst til at sige, hvilken elbil har du så selv? <laughs> oh, Velvidende er det, jeg har tre, Jeg har tre fossile biler. <laughs> og ingen elbil. Men jeg, hvis jeg skulle købe en ny bil, så ville jeg købe en elbil. Og jeg, jeg kan faktisk rigtig godt lide elbiler. Og når man har fundet ud af, at alle de der bekymringer, du døjer med, ikke bliver til noget, så øh, og man har fået sin elbil, så bliver man glad for det. Det gør man virkelig. Det, det er en anden måde at køre på, men... Det er en dejlig måde at køre på. Tak, det var podcasten for i dag. <laughs> så jeg hørte dig faktisk sige, at du, til trods for, at du har tre fossilbiler, så har du også lidt et hjerte over hos elbilerne. Ja, jeg Hop. synes som sådan daglig pendlerbiler, der er de rigtig gode. Når mine biler private, jeg kører tit i testbiler, mm. jeg skriver om biler og så videre. Um og de kan få lov til at alt det kedelige. Så når jeg så vælger min egen bil, så skal der være noget, der kan få hjertet til at banke, og blodet til at rulle. Så der er sådan nogle lidt lige biler, og to mm. af dem kører kun om sommeren, og, og så videre. Um, men, ja, men jeg synes, elbiler er enormt gode til at køre herud. Vi sidder mm. ude på Amager, jeg kommer ud fra Sjølund den der tur gennem byen, den er faktisk perfekt i en elbil. Mm. Uh, og den, en elbil er jo perfekt i byen dels fordi den ikke får rener, men også fordi den ligger egentlig og genererer strøm hele tiden, fordi den lader jo op, når den bremser og så videre. Så en elbils rækkevidde, hvor, hvor en bil den bruger mere energi i byen, altså en almindelig bil mener jeg, med, med brændstofmotor, mm. så en elbil den har bedre rækkevidde ind i byen. Så man så. kan under have det lidt rart med at køre. Ja. Ja. Godt. Um men nu nævnte jeg lige nogle af mine bekymringer, eller hvad hvert ja. sådan et, min, min tanke om det her med at køre elbil. Kan du forstå alle de her tanker, mm -hmm. som potentielle nye jeg har? Helt sikkert. Og jeg har egentlig været igennem dem alle sammen. Øhm, fordi jeg har jo så testet elbiler i lang tid, og så i mit liv, hvor jeg kører rundt og holder foredrag, der har jeg gået rundt om, hvornår skulle jeg tage en elbil til et foredrag. Mm. I lang, lang tid. Og det er altid end med. Jeg er ind i min egen brændstofdrevne bil, fordi jeg tænkte, åh, om det der, så står jeg på fyen, og, og så, så kan jeg ikke finde en lader, eller der er kø, eller øh, nøglebrikken virker ikke, eller et eller andet. Og, og der sidder altså 300 mennesker og venter i altså Så jeg har ikke det. Øh, og det er virkelig ikke bare grøn omstilling. Det er først og fremmest mental omstilling. Man skal mentalt mm. omstille sig selv til det. Men jeg vil sige, da jeg først gik i gang med det, og det var også i takt med, at elbilerne er blevet bedre, og der er kommet flere ladere. Så er jeg blevet glad for at tage de ture i elbil, faktisk. Okay, så, så, det jeg egentlig sådan kan høre, du, du, kredser om, det er om, hvorvidt man kan stole på en elbil. Ja, det, det, man skal, og det, det, jeg tror, det jeg kredser om, det er virkelig det der med, at det er en mental omstilling. Ja. Man skal virkelig... Man skal lige over noget rækkevidde, angst og, og en anden måde at planlægge og tænke sin kørsel på. Men når man er inde i det nye mindset, så synes man bare, at det er fantastisk, og så løser man øh, problemer, og så finder man lige en lader, og så tænker man, haha, nu har jeg fuld batteri. Mm -hmm. <laughs> altså, det er en lille sejr. Sådan er det ikke, når man finder en tankstation og fylder diesel på, på sin bil. Men, men, men elbil, man, man finder sådan nogle rutiner, øh, og bliver glad for dem. Også det der, hvis man har mulighed for det, så har man jo en ladestander derhjemme, og altså, er der nogen, der savner at, at, at stå på sådan en øh, blåfrosten tankstation i, i februar måned og, og fumle med et eller andet kort, og så skal den godkende, og det tager 100 år, og så står man og tanker, nej, det er der ingen, der gør, det er jo genialt, du smækker stikket i, når du mm. kommer hjem, og så næste morgen, så er den klar igen. Hvis nu vi kigger på øh, på elbiler øh, sat op imod øh, fossile brændstofbiler, hvad er så fordelene ved en elbil? Altså, øh, altså, der er jo hele klimasiden, som er en fordel. Som sagt, jeg synes også, det er skønt det der med, at, at den er fuldt tanket, Fuldt opladt mm. hver morgen. Mm. Øh, der er enormt stor komfort i dem. Der er jo ikke noget, gear, den Den. Altså, den har den, den, kører et gear. Den, kører den kører bare jo mere du trykker på speederen, jo hurtigere kører den øh, men det betyder bare at det er smidig og nem kørsel, du skal ikke ligge med tre pedaler og skiftgear og, og selv en automatgearbil har ikke den samme smidighed øh, så det er enormt smidigt de fleste elbiler har også en, en god acceleration øh, og der er det her med det støjfrit altså øh, så lægger man mærke til alle de andre lyde. Så kan man så høre støg på vejen, og Børnene. man kan høre vindstøj og sådan noget. Men jeg, jeg synes, det er en mere afslappet måde at køre på, og 80 procent af de biler, der kører på vejen i Danmark, de udsender ikke en støj, man sådan bliver glad over, eller, eller synes er, er hyggelig. Så der er rigtig meget godt at sige om det. Altså... Og elbiler er jo nye biler, så de kommer jo også med alt, hvad der er af adaptiv fartkontrol og automatisk vognbaneassistent og, altså, skal sige, bluetooth-opkobling af din telefoner, mm. og Apple CarPlay, og altså, det er bare fede ting at køre med. Når man, når man har vendet sig til det, så er det mm. bare, så vil man ikke have særlig meget lyst til at, at gå tilbage. Og det føles som om, bilen kører sig selv, og man kan sidde og lade tankerne flyve, og man er ikke træt i hovedet, når man når frem. Altså, det, Nå, det, det el -biler, sige... er elbiler enormt gode til. Altså. Jamen jeg tænkte, sådan, sidder man så ikke og, og kommer til at glemme, at man faktisk øh, kører Nej, det gør man ikke. Man er opmærksom stadigvæk. Øh, det, der er med det, og det, man, når jeg siger, at man skal planlægge det anderledes, det er jo, synes jeg, det er, at man, man ender jo med at køre før. Man bruger faktisk længere tid. Mm. Og og hvis man har sådan en, en, en kalender, som er en lille NATO-øvelse, øh, hvor alt skal klappe på perfekte klokkeslæt og sådan noget, så er det stramt. Altså, øh, og det kan jeg høre, at din kalender den kan være? Det kan den godt være, men, men typisk, hvis jeg skal over en anden ende af landet og holde foredrag, så er det kun et foredrag. Altså, det er ikke sådan noget med, at man skal have tre andre ting bagefter, så er det ligesom det foredrag. Det sker. Jeg har to foredrag, mm. men det er jo heller ikke en naturøvelse. Det, men det, det skal planlægges, og jeg vil sige, for mit vedkommende, når jeg så er færdig med mit foredrag, så vil jeg gerne bare hjem. Så jeg prøver at planlægge således, at bilen er fuldt ladet, eller så tæt på fuldt ladet som muligt, når jeg er der, hvor jeg skal tale. Og derfor så vil jeg hellere køre en time før på vej derover og så holdt ned ved den lokal Furtex, <laughs> hvor der er sådan en 50 kW lader. Det er måske ikke imponerende, men det er, hvad der er i nogle byer. Det er sådan den hurtigste lader i byen. Så siger du, så kører jeg en time i forvejen, og så kan jeg sidde der og lige kigge mine slides igennem, eller trække vejret dybt, tage en lille powernap, eller et eller andet. Mm. Ja, nu siger du også, at komforten er god i elbilerne, så ja. det er måske lidt som at sidde hjemme i sofaen. Ikke? Ja, det er bare lidt mærkeligt, at det er så får en føteks, ikke? og folk kommer gående med deres bæreposer ja, og deres snotunger. Der. og jeg ved ikke hvad. Altså, men, ja. <laughs> Godt. Jamen, så, og nu har vi jo så på en måde allerede lidt bevæget os ind på, øh, på ulemperne ved elbil, for jeg kan høre, at der er et eller andet med tiden der. Ja, det er en ulempe, men igen, når man så har omstillet sig, så planlægger man bare efter, så er det bare sådan, verden er. Men men den dag man skal et eller en hak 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 så bliver det irriterende. eller den dag man skal køre til San Remo på ferie så bliver det helvede fordi så skal du holde flere pauser end du har lyst til og længere pauser end du har lyst til. Mm. Men hvis så vi kigger på øh, typerne af mennesker der der øh, altså nu kan jeg jo sige mig selv altså der går og overvejer at købe en elbil i dag hvem, hvem er det der der er på jagt efter elbiler lige nu? Jamen lige nu, så er det jo faktisk rigtig mange, hvor for nogle år siden, så var det helt klart en type first mover og boom, og så skulle man høre ja. om, og hvor smart det var at ud og sparke dæk, og de gik rundt som sådan en slags øh, genfødte kristne, mm. og det var måske en lille smule ulideligt. Uh, og i dag, så er det virkelig alle, og jeg synes også, hvis man skal ud og købe en ny bil, så bør man virkelig kigge på en elbil, fordi at købe en ny bil med dieselmotor, det er jo... Øh, Selvmord. Mm. Altså, det, det, det ved man godt, hvor det går hen. Og det samme med en benzindrevet bil, og en plug-in hybrid, man skulle heller ikke. Så jeg, jeg synes bare, at tage skridtet fuldt ud og så købe mm. øh, en elbil. Og så er der jo priskrig på elbiler i øjeblikket. Øh, så ikke alene får man nogle afgiftsfordele og meget bil for pengene, øh, hvor hvis du kører en brændstofdrevet bil, så, så betaler du både ja. en masse skat og alt muligt. Øh, men, men den her priskrig, den betyder jo bare, at, øh, at det er en, man, skal, man, skal, man skal have armene solidt over kors for at gå ud og købe en brændstofdrevet bil i dag. Det, det, synes jeg. skal man virkelig være. Nej! Og der kan jo være noget. Det kan jo være, at man er campist, eller det kan jo være, at man virkelig, at hvis man er rullende sælger, bare rundt og være effektiv og ind og have nogle besøg osv. Så, videre og så, videre, så kan jeg godt se, så det, så er det ikke fedt at skulle have to ladepauser i løbet af dagen. Men mange af de bekymringer, og inklusiv min egne, øh, som, som der sådan er omkring det her med elbil, det går på, at det som udgangspunkt virker sværere at leve med en elbil, fordi, som du også har været inde på, der skal lades mm. hele tiden, eller i hvert fald ret ofte, måske på nogle lidt træls tidspunkter eller lidt trælse steder. Øh, men er det reelt set en mere besværlig hverdag, man går i møde, når... når når der, der sådan går drømme om i den? Nej, det synes jeg ikke. Jeg tror, det vil blive indhentet af alle de dage, der faktisk er nemmere. Fordi du sætter dig ud i en bil, der er opladet, øh, og du har styr på din dag, og du har planlagt, hvad du skal. Så vil der være nogle dage, altså for eksempel din, din bilferie til St. Anton øh, i u 7, <laughs> hvor det endda er koldt, og rækkevidden er nede. Ikke? Uh, altså, det, det bliver mere besværligt, øh, og, og der kan være nogle andre dage, hvor du står oppe i øh, varm og ikke kan finde en lader, og, og det også er lidt besværligt, men, men, men det vil blive opvejet af alle de andre dage, og, og jeg tænker, du skal nok få det løst. Mm. Så jeg synes faktisk jeg synes ikke, det er mere besværligt. Det er bare en anden måde at tænke på, og langt hen ad vejen, så vil du synes, wow, når du har løst det. Hvis vi kigger på det her med øh, den grønne elbil, eller det, det her grønne alternativ, som man jo øh, kalder det, til fossile brændstofbiler, øh, så har der jo været en del skepsis, har man hørt, på arbejdspladsen, i medierne, alle mulige steder, der bliver talt om, ah, er det nu så grønt, som mm. det udgiver sig for at være? Er det det? Altså, den altså elbilen er jo ikke perfekt. Den kigger også ind i... Altså, der er jo mineraler, der skal hives op øh, af miner nede i Kongo. Jeg ved ikke hvad... Altså, der er, jo, der er jo masser af ballade med den, og man kan sige, i Danmark har vi relativt meget grøn strøm, men, men i Polen, mm. hvor de kører på kulkraft, der, altså, der er det faktisk grønnere at køre i en, en benzindrevet bil, fordi strømmen er så sort. Ja. Øhm, så elbiler er ikke den perfekte løsning, men, men der, hvor vi bor, der, der er det en smart løsning, og når vi kigger ind i fremtiden, hvor, hvor vi har, hvad skal man sige, grønne energikilder, så vil den være endnu smartere, og vi vil se om nogle år af husstanden, altså en lille kredsløb af strøm, mm. hvor, hvor elbilens batteri også kan bruges til at skyde strøm ind i husstanden, så man kan ligge og veksle. Så har du nogle vindmøller et eller andet sted, og når de når de producerer strøm om natten, så, så, bruger vi den ikke rigtigt, så smider vi den ind i elbilen, og så så skal bruge meget strøm om dagen, så kan vi tage strøm fra elbilen og hælde ind i husstanden. Der er, der er, mange... Altså. altså. det er jo både klimavenligt, men det lyder også som om, at det økonomisk godt kan svare sig så. Ja, men det jeg tror alle... Altså, der er jo rigtig mange, der har downloadet alverdens apps for at se, hvornår er strømmen billig. Præcis, Æh, ja, der er en af dem. Og det, jamen, der er jo gået sport i det, ikke? Selv nu, hvor elpriserne er faldet igen, ja. så sidder man der men jeg kender og folk, der har og... stået op om natten for at vaske tøj, hvor sådan, ah, for de yeah. 10 ør, <laughs> altså, yeah. så har Men, de men ikke det er det, endnu, der går sport i den, ikke? Ja. Og, altså, og, og det er jo fint, fordi alle vinder, kan man sige. Mm. Øh, og, og klimaet vinder, og det, det er hele vinder, ikke? Øh, så det er jo skønt, at der går sport i den, og, og der, og, der, og de muligheder, der, der kommer ud af det på den måde, synes jeg bare, øh, Spændende og fantastiske og med til at gøre elbilen efter mm. Og nu er du jo ikke klimaforsker. Nej. Det kan komme bag på mange, men det er du <laughs> ikke. <laughs> det er bare et look. <laughs> ja. men, men vi kan jo lige trække lidt på din titel som livsstilsekspert. Hvorfor fylder det her grønne valg så meget øh, i valget om bil? Hvorfor er det det, der er blevet øh, fokus på? Altså jeg tror, når der er medvind nu for elbilerne, så er det jo den gode gamle med at der er tilbud på elbilerne, og man sparer afgift og så videre. Mm. Vi er nogle vi er nogle krejler, og, og kampagner og tilbud har altid drevet os. Så kigger på, hvad har været den mest solgte bil i Danmark gennem årene. Mange år var det Nissan Qashqai, mange år har der været Peugeot 208, og det er bare nogle biler, som der hele tiden har været kampagne på. Mm. Nu er det så elbilerne, som har et incitament. Øh, økonomisk, som giver os et incitament, kan man sige. Uh, så nu er det dem, vi vælger, men, men, der er jo også en glæde over at bidrage til uh, skal sige, vores klimaregnskab. Og vi ved jo, vi skal omstille, og så er det fint bare at tage den omstilling. Det er jo også derfor at sige, at hvis du skal have en elbil nu, eller hvis du skal have en bil nu, så køb en elbil. Altså, så tag den der. Altså, æd alle de der bekymringer. Gå ud og, og lad dig kende, uh, se rækkeviddeangsten i øjnene. Og så finder du en, en løsning på det. Jeg tror, det er meget få danskere, som vil opleve problemer med det. Men vi, generelt, så er vi bare blevet mere grønne. Altså, det er jo ikke mange år siden, så, så sagde Pia Kærsgaard klimatosser om mm. øh, folk, som gik op i klimaet. og Det var ligesom nogle øh, kunne man forstå, religiøse fanatikere og hyperbekymrede typer. I dag er der jo ingen, der taler om øh, klimatosser. Der ved vi alle sammen, øh, at vi skal den vej. Vi er måske i virkeligheden der, hvor vi tænker... Altså, bliver det en grøn omstilling, eller kommer vi ikke til at sluge nogle kameler undervejs? Der er biler jo fantastiske, fordi vi faktisk kan lave en grøn omstilling. Mm. Vi kan gå fra skal vi sige, fossil mobilitet til elektrisk eller brintdrevet mobilitet. Så hvis man så kigger på det her med, med dem, der erhverver sig en elbil i dag, hvad er det så for øh, et signal, man gerne ligesom vil sende til sin omverden? Jeg synes i dag, så signalerer man egentlig bare, at man er med på den, og man er moderne og åbensindet. For, for otte år siden, der var der nærmest kun Tesla, og de der Tesla-ejere, ja, altså det var jo det var en lille sekt. Det var som at møde folk, der var syltet ind i tvindskolerne, og prøve at og diskutere med dem. Altså, og, og, og sådan er det ikke mere. Nu nu er det egentlig bare, ja, som sagt, man er moderne, open-minded med på den. Øhm, og man kan jo se faktisk, nogle af de første elbiler, de havde jo virkelig travlt med at ligne rumskibe, eller sådan, mm. man skulle virkelig kunne se... Oh, det her det er en elbil. Ja. Det var vigtigt for bilproducenten at signalere, at vi har lavet en elbil. Men dem, der købte den, de kunne også gøre, nej, det er nemlig ikke nogen almindelig bil, den er elektrisk. Den er god uh, nok. Og i ja, dag, ja. så mange af de elbiler, der kommer, de ligner jo alle mulige andre biler. Ja, ja. Uh, og vi gider ikke det der, at se mig Og Også fordi, altså, der bliver jo høvlet elbiler ud i systemet, så man er ikke, man er ikke, man er ikke så særlig mere nej. ved at vælge en elbil. Som man var for bare 5-8 år siden. Ja, det er ja. sindssygt, hvad der er sket altså. Der er virkelig mange andre forskellige faktorer, som kan være svære at få overblikket over, både fordi der sker så sindssygt meget øh, på markedet hele tiden, og så er det altså en helt ny, altså man siger helt ny, men relativt ny transportform, mm. der måske kan være svært at se øh, sig selv i. Og der er øh, to vigtige barriere i forhold til det at købe en elbil, det er pris, og så er der rækkevidde. Mm. Øhm, så er der tre i virkeligheden, ikke? fordi der er også ladetiden. Ja, det er det rigtigt? Lade den, kan, den kan vi lægge til ja, der. Det er sådan den lidt oversete. Men hvis nu vi kigger på øh, på prisen, mm. som, jeg, som, som jeg ved er at den vigtigste faktor i forhold ja. til det at købe en elbil, er det så dyrere at købe en elbil end en en benzin dieselbil eller får man mere for pengene? Nej, det er det er faktisk billigere, ikke, fordi en øh, benzin dieselbil, der får du jo lov at betale 150% afgift på en elbil i hvert fald hvis det er sådan, øh, under en halv million så er der faktisk, øh, altså, så er der jo bare momsen, fordi alt hvad der er afgift, det bliver udlignet af alle mulige subsidier. Så du får, kan man sige, bil for en større del af dine penge, når du køber en elbil. Jeg tror, når elbiler har sådan et omdømme som værende dyre, så det, fordi der, der mangler lidt nogle sådan helt billige elbiler. Det er dyr teknologi, og, og, det betyder bare, at du har ikke en elbil, der modsvarer prisen på en Hyundai i10 øh, med benzin ikke endnu. Det kommer. Det næste, der så, at de der små, billige elbiler, de er utilstrækkelige. Vi har sådan en, jeg tror, den billigste på markedet, det er en Dacia Spring. Det er en udulig lille elbil, som jeg ikke mm -hmm. vil anbefale nogen at, at, køre rundt i, uagtet, at, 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 den er billig og så videre. Det samme med måske en lille Fiat 500. Man skal virkelig have et, altså man kan sige, man skal faktisk have så lille et kørselsbehov, at man ikke behøver en bil. Måske en bykørsel. <laughs> så, så kan, det dække det. Det er jo en lille bybil, den ja. er som en bybil, og, og har man sådan et øh, byliv, hvor man bare skal køre lidt rundt ind i byen, mm. så er den jo fin, men, men altså skal man, og det kunne jo så være julen hjemme og besøge familien i den anden ende af landet, så kommer man til at have sin lille øh, 180.000 kroners elbil, fordi du kan trække 30% af rækkevidden. Uh, og nok 40%, for du skal både køre motorvej og det er koldt, så den går ned og, og bliver helt udulig, og den lader formentlig også lidt langsomt. Så det, det bliver man træt af. Så der skal Men, man være meget glad for at se en hel masse af Danmark. Ja. Kigger du på sådan uh, elbiler over 300.000 i sådan, uh, prislaget mellem 300.000 og 400.000? Uh, så er der sindssygt mange virkelig fine elbiler på markedet. Det, det, det startede med, at Tesla dumpede priserne. Øhm, og, og så er der nogle andre, der har fulgt med. Altså, når, når du kan få en Tesla Model 3 til 325.000 kroner. Det, det er fandme en fin bil til 325.000 kroner. Det, det må man bare sige. Og hvad du ikke får af teknik, udstyr... Altså sammenlignet med, hvad kan du ellers få for 325.000 ja. kroner? Du får en golf, øh, som på ingen måde er særlig ophidsende. Øh, så det er, altså, der, jeg synes, det er også et argument, der ja. virkelig taler for at hoppe over i en, en elbil. Det er lige før du bliver lukket lidt. Jamen det er det, jeg siger. Hvis jeg skulle ud og købe en, en, en ny bil, så ville jeg da gøre det. Altså Og der er jo også hele markedet for brugtbiler, som jo øjeblikkeligt bliver påvirket når, når Tesla sænker priserne. Mm. Så altså for 250.000 så kan du få utrolig meget elbil. Ja. Øhm, og det er en ny bil, relativt ny bil, et par år gammel, ikke? og der er fuld øh, eller der er lang garanti på batteriet endnu og altså det altså vi er vinderne her. Altså os og især dig som overvejer at købe mm. en elbil, kæmpe vinder i, i, i det her lotteri. Jeg tror dem der der synes det er surt. Det er de der traditionelle bilproducenter, der har brugt enormt lang tid på at omstille til at få udviklet nogle elbiler. Og så lige når de er klar til at komme ind og køb, så er konkurrenten domper prisen, ikke? Hup. Så hele deres kalkyl, den, øh, kollapser. Ar, det er da også træls. Ja. Men, og det, det er dejligt for dig. Jyden ja. Ja, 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 jyden er glad. Ja, kan godt lide det, du siger der. Så er der jo opstået det her begreb, som også er kommet i kølvandet, af, at der kommer mange elbiler på vejene, nemlig det her med rækkeviddeangst, og det har du allerede været inde på før. Er der grund til at have det med de biler, der er på markedet i dag? Altså, jeg kan huske, at jeg kørte de første elbiler, der havde jeg, jeg sved i hænderne, fordi jeg skulle bare nå tilbage. Og Der var ikke sådan nogle alle mulige apps, hvor du bare kunne se, hvor, hvor den næste ladestander var. Men i dag... Der er, altså, der er et stort ladenetværk netværk uh, og, og du kan få alverdens apps, hvor du kan se, uh, hvor de står henne. Så jeg tror, at hvis hvis du købte en elbil, så, så det er det meget lidt rækkeviddeangst, du kommer til at opleve. Mm, okay. uh, problemet er jo at folk, der bor i byerne, uh, hvor der ikke er ladestander hver gang. Altså hver gang, der er en parkeringsplads, der vil man så måske opleve nogle gange, at man ikke kunne lade op, og man ved, at man skal fra... Aalborg for eksempel, til øh, Åben Rå, næste morgen. Ja. Øh, så må man altså rulle ud af Aalborg, og så kommer der på motorvejen en hurtigladestation station, og så tager man jo bare en pause der. Rækkeviddeangst angst, det, det, det er noget, man har før man får elbilen, og måske de første par uger. Men så har du lært at planlægge det hele, og, og du har fundet et par favoritladestationer, og så, så, svømmer du rundt som en fisk i, i nyt vand og tænker, U uh, se mig, hvor godt det går. Teknologien bag elbilen øh, skræmmer nogen. Hmm. Streg, mig. <laughs> Hvorfor altså? Fordi jeg er vant til, når jeg, altså jeg, hvis min bil siger noget til mig, at den blinker med et eller andet, du ved, så ved jeg, at nu skal der noget sprinklervæske på, hmm. eller jeg skal lige, der er noget olietjek, eller, og det kan jeg sådan lige håndtere. men, men det der, som jeg, for, jeg forventer, at der er en hel masse teknik, ja. øh, jeg skal sætte mig ind i. Så, når, når jeg går fra, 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 fra motor, motor og så over til motor. batteri. Motor. <lødelsen> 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 Nej, når jeg går fra, fra motor og så over til batteri, altså at der er, alt skal jo klares på den skærm der. Ja. Æh, og jeg er jo ikke, synes jeg, særlig teknisk begavet. Mm. Måske kunne vi være flere her i landet. Altså i forhold til kørebilen, så er der jo faktisk færre bevægelige dele, der er mindre service. Øh, det eneste sådan en sliddel, det jo sådan nogle bremsedele. Mm. Øhm, øhm, dele. Du, du, slipper for udstødning og alt muligt. Der er selvfølgelig også noget med ophæng og så videre. Der, der er jo ting på den. Men, men, og det kan jo selvfølgelig også godt være irriterende. Med, men, altså, det er mere sådan nogle control delete alt <løg> fejl, der er på den, og så er der et andet med softwaren, og så vil den ikke, og så, så tænker jeg, nu prøver jeg lige at slukke og gå, gå kvarter, og så, så starter den igen. Og, og, så, og, så, og, så nogle gange, så er det faktisk så er problemet løst, eller du skal ringe, og så kan det er kan jo ikke den... rart, at den mm, bare kan sige... Nej, men til gengæld, der er faktisk ikke så meget, der kan gå i stykker. Hvor din uh, passat nu, så er der... Uh, så er vi så begynder at sige... Og så og nej. Har noget udstødning, mm. ikke? Eller altså alt muligt med tændrør og oliefiltre. Og, og alt det altså, andet, jeg er, heller ikke kan finde af, ud ikke? af. er balade, gierkasse, og øh, at der er mange ting i den. Øh, som bevæger sig, og som mm. bliver slidt, og, og, så videre. Sådan er det ikke med elbilen, men, men, den kan have en softwarefejl, og det tror jeg, der er mange, der kender til. Øh, og, og det er drønirriterende. Altså, så kommer du ud næste morgen, så er den åbnet vinduerne af en anden grund, og det har regnet lidt ind, ikke? og så ringer du og siger, hvad, hvad sker der? Og bum, prøv lige, og så... Det er også vildt nok, så sidder der et eller andet sted i verden, sidder der nogen og kommunikerer med din bil og fikser softwaren på den. Men, men det er da meget federe, end uh, at skulle køre den på værksted, og så skal du køre rundt i en Opel Corsa, som du har lånt i to dage, mm -hmm. og mekanikeren ringer og siger, sidder du ned? Altså, oh, mekanikeren har altid spurgt, om jeg <laughs> <Ja>. sad altså. <laughs> ned. men jeg har altså hørt, at, at nogen, de har stået og, og, og slås med bilen, for at simpelthen kunne komme ind i den, fordi teknikken er gået ned, og så mm. står man der, og måske begynder det at regne, eller et eller andet, når man har tre børn med kan ikke komme ind i bilen. Æ, Men det, det, tror jeg så ikke er, fordi det er en elbil, fordi låsemekanismer og sådan noget er jo det samme som i, øh, i alle mulige andre biler. Men i takt med, at vores biler bliver mere og mere... Du, du styrer dem på en skærm. Det gør du også med mange øh, biler. Så kan man godt sige, når man, hvad så om, om 12 år, når det der skærmværk, det der vil være godt slidt ned, og de der touch-knapper, øh, de ikke rigtig kan mærke noget touch mere. Altså, så, så, så har man jo noget ballade, men det er noget generelt teknologi, som man bare hælder ud over bilerne i mm. dag, fordi, tror jeg også, fordi vi er fascineret af dem. Ikke? Altså, det kan godt være, at man går tilbage til sådan at have nogle mere analoge biler. Der er ikke noget, der tilsiger, at en elbil skal være styret af en skærm. Mm. Uh, altså jeg vil sige selv, når jeg, når jeg kommer ind i sådan en elbil, hvor jeg ikke engang kan stille sidespejlene, uden at skulle ind i den der mm. menu på skærm, så bliver jeg sgu også lidt irriteret Altså Ja, Hvor man og ja. tænker den dag, at man kommer ind, og skærmen bare er mørk. Hvad, hvad gør man så? Altså, så, så kan man jo ingenting. Altså. Det er jo det, jeg ser for mig, at den gør på første dag. Sådan er min computer altid, og sådan er min vaskmaskine altid. Og sådan, <tryk> altså, du ved, jeg har sådan en sort tekniksky over hovedet hængende, åbenbart altid. Men du siger, at det skal jeg ikke være så bekymret for. Nej, det synes jeg man skal, man skal hige efter bekymringer for... Øh... For, for at have det sådan der. Okay. Det, jeg det tror jeg virkelig, der kan jeg jo se med min egen gående rundt, om, om den varme grød, før jeg tog køre til Jylland og holde foredrag i en elbil. Altså de her bekymringer, de blev slet ikke til noget. Mm. Altså jeg kunne have kørt masser af skønne ture til Jylland i elbil, i stedet for at sidde der i min lille dumme panda, eller hvad jeg nu har kørt i, i stedet for. Ikke? <laughs> Men jeg har hørt sådan noget om, at man skal, nu du nævner det her med skærmen, i nogle biler, der, jamen der skal man jo faktisk øh, trykke på en skærm, bare for at komme ind i handskerummet. Ja, altså. ja, ja. Øh, Men hvor tit er du inde i handskerummet? Det er jeg da. Indimellem. De fleste biler, de er jo keyless <laughs> i dag, ikke? så kan bilen bare mærke, at du er i nærheden. Okay, Og, og ja. så, så åbner du døren, så ser du dig ind og Mange af dem, der skal du heller ikke nu, i dag. Så skal du i gamle dage have med en nøgle. trykke ja. på tændingen. Mm. Så fik du en knap. Og nu i dag, så og især mange af elbilerne, der skal du bare sætte den i drive, uh, så kører den. Starter den, bare. Men det er klart, at nogle af dem, der sætter du den i drive på skærmen. Ja, okay. Men <laughs> og hvis til... skærmen så er sort. Men det er jo ligesom, ja, det er bare, der meget kan ske. Ja. Men, men øh, for mig, der virker det farligt, at skulle trykke på en skærm hele tiden, også mens man kører, hvis man skal. Ja, altså, det der noget er farligt, det er, indtil du lærer de der menuer at kende, så er det jo farligt at sidde klog ned på en skærm, mens bilen kører. Sted. det er det, jeg tænker. Øh, og det vil sige, alt sådan noget med, at sidder spejlene rigtigt og sådan noget, det skal man finde ud af, inden man begynder at køre. Eller også må man holde ind, øh, og så begynde at kigge på det. Ja. Øhm, og jeg, jeg har kørt mange biler, hvor jeg synes, at det tager for meget fokus. Der, der er sådan noget intuitivt over en god gammeldags mekanisk bil, hvor man ved, når man blinklyset det sidder der, og vinduesviskeren, det er garanteret det. Og man kan nærmest, selvom man har lejet, hvis man har lejet en bil, og forbrug får brug for at skrue ned for radioen, så kan man i blinde finde den der knap, man har aldrig haft brug for den, men bum, så kan man slukke for radioen. Altså, ja. sådan nogle, der er noget intuitivt og noget sikkert i det, som man så skal, øh, som man så skal omstille sig fra. Ikke? Skal man på en skærm for, for at blinke til venstre og altså, I nogle biler skal man. Ej. Men de fleste har jo en arm, men altså, øh, ja, altså Tesla... Øh, trykker man på en lille knap i stedet for, ikke? Ja. Det er trals Altså, det må jeg også sige, ja. det synes jeg Men det er fordi, fordi, der er sådan en kæmpe teknologifascination i det, som bare betyder producenter, altså det stikker også lidt af for dem engang med ja, dem, ikke? Ja. Altså, i drømmen om at have den perfekte minimalistiske kabine, som man fjerner selv de knapper, som man skriger efter at have, ikke? Ja. Så er heldig at dørgrebet stadig sidder på døren, ikke? At man ikke bare skal tråde ind i min uge Især hvis, ud og hvis skærmen er sort, ikke? Ja, ja. <laughs> og det kan man trods alt få lov til. Man må godt åbne bilen ja. med hånden. Ja, eller hvad det, døren, ja, jeg har derfor. ikke oplevet en bil endnu, hvor man ikke skulle øh, have fat i døren for at åbne den. Nej, det kommer. Det er ja. det næste. Ja, ja. Ja, ja. Øhm, hvad, hvad, hvad? Er der meget nyt ellers, man skal sætte sig ind i, når man kører i forhold til en, nu siger jeg, passat, som jeg har stående? Nej, jeg synes det, man skal kigge på. Øh, man har noget økonomi. Det, det har man helt styr på, hvor mange penge har man til rådighed. Så skal man kigge på rækkevidde. Det betyder sindssygt meget, men det kan også være, altså ens behov spiller jo en rolle her. Der, der er ingen grund til at vælge en elbil med 780 km rækkevidde, hvis du kører 40 km om dagen. Nej. Øh, men ikke desto mindre, rækkevidden, det er så den, der sidder automatisk i en, man tænker, hmm, det vil jeg gerne have. Men altså, ladekapaciteten, hvor hurtigt lader den, det betyder sindssygt meget. Og der vil jeg sige, hvis du kører en moderne elbil i dag så skal den lade med over 130 kW. Øh, det skal den bare. Øh, og det er det, der er en del elbiler, der ikke gør. Men i dit liv med elbil, der er det en kæmpe gevinst, at have en bil, der lader hurtigt. For det er jo også noget af det, der går sportigt. Ikke det er, at sige, at en lader måske mest effektivt, når den er nede på 20%. Så når du kører sted der, og du skal langt, så tænker jeg, vi kører lige lidt længere, vi tager den næste, fordi så ved jeg, at bilen vil tage mere strøm. Altså... Um, og når man så sætter stikket i og ser, oh, nu lader den med 180 kilowatt, så smiler man. Altså, så tænker man, yes mand, nu. No. Og så smiler oh. man til ham, der står ved siden af og nikker. Sådan. Ja, han står med ja. sin elektriske op, der lader med 50 <laughs> kilowatt, hvis det går allerbedst for sig. Ikke? Han har også et mindre batteri, men ikke desto mindre. Ladekapaciteten, jeg ved ikke, hvorfor folk de glemmer det bare, men øh, virkelig... Virkelig en ting at kigge på. Ja. Jeg tror, de hurtigste elbiler op, de kan lade med op til 350 kilowatt. Og det er seriøst hurtigt. Det kan de så ikke hele vejen, fra 10 til 90 Men de kan det i en del af den opladning der. Ikke? Så man bliver tage og lade sådan en op fra 10 procent til... Man Nå, synes... men det er måske mere noget, hvis man kan lade med 350 kW, og du rammer ladestationen, hvor der er 20 batteri på, så kan du måske få 200-300 km ind i den på et kvarter 20 minutter, ikke? Det er... Det er lækkert nok. Så går du med rank ryg og dine kaffe for Circle K, <laughs> som en lille trofé, <laughs> tilbage efter en lille tissepause. <laughs> og kører kigger steder. på de andre. Ja. Nå, holder du her nu? Ja, misundelig blikke. Jeg skal videre. <laughs> jeg vil nyde det. Jeg ved det. Det er, den, det, det er de der små sejre og glæder, som, øh, som følger med. Og man, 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 ja, det, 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 er glæden ved at have en elbil. Det er, at man, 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 lurer systemet, og så, øh, så løser man bare de ting, der er, og finder ud af, at det var slet ikke så farligt. Nej. Øhm, og nu er vi allerede sådan lidt været inde på, om det kommer nok, og det er det næste, vi ser. Og sådan, ikke? Hvis vi lige sådan prøver at grave os lidt ned i det. Hvordan ser du så fremtiden for elbiler og den her teknologiske udvikling? Vil der komme endnu mere innovation i, i, de kommende år i bilerne? Det kommer der helt sikkert. Det er den vej, det går, og jeg tror, at den store ting, der kan flytte det, det er ny batteriteknologi. Der er sådan lidt snak om noget, der hedder et solid state batteri, som er en anden type batteri end det der lithium ion, vi kører med nu. Det er et mindre batteri, det er lettere, det er mere effektivt, det kan lade hurtigere. Uh, og når det bliver rullet ud på et tidspunkt, så er det en helt ny verden. Så vil du have elbiler, der måske ikke. Altså, Det vil fungere bedre i små elbiler, fordi batteriet ikke er så tungt. Men også i store elbiler. Du får nogle andre rækkevidder, du får nogle andre ladetider. Så jeg er ikke i tvivl om, at um, om nogle år, så vil du finde en elbil, der kan næsten lade op på samme tid, som man bruger på at tanke sin bil nu. Men hvad er nogle år så? Ja, det, var, uh, det ville jeg ønske, jeg vidste, men, men der er jo sket sindssygt meget på 10 år. Så jeg er jeg ikke i tvivl om, at om 10 år, så er der fundet nogle løsninger, der bare betyder, at når jeg sidder og siger her, at du skal i hvert fald have 130 kW øh, ladet kapacitet, så må man slå sig på lovene ikke? og sige, at det er ligesom, du siger, du skal have et 56 eller øh, modem. Øh, jeg kan ikke huske, hvad den der enhed hedder, men du kan da ikke huske det der modem, man havde i sin tilfælde, i sin computer, så bid, Jeg kan også altså, huske dengang, at det var vildt, hvis man havde et 24-tommer tv. Ja. Så var man altså... Så var ens forældre, de var altid rige dengang. Altså, man jublede, sig. fordi man kiggede på sin iPhone og så, der var 3G-dækning. <laughs> altså... <laughs> det er rigtigt. <laughs> der er ingen tvivl om, at man kommer til at lade med afsindige hastigheder. og... Ja, så, det altså, skal nok komme. Men jeg skal jo til at beslutte mig om, øh, hvorvidt... Øh, min familie og jeg, vi skal, vi skal til at købe den her, eller de elbiler, som vi øh, overvejer. Vil du så sige, med det mente du lige siger nu her, er det, er det det rigtige tidspunkt at købe en elbil nu i 2023, eller kan man med fordel vente til markedet er mere udviklet, og og Danmark måske er mere klar med med den her lavet infrastruktur? Øh, altså at vente på, at der kommer en ny bedre elbil, det er ligesom at vente på, at der kommer en ny hurtigere iPhone. Det gør der helt sikkert, og når du har fået den nye hurtige iPhone, så går der ikke lang tid, så kommer der en ny hurtig, så, så, så du kommer til at vente, vente, vente. Du bliver ved mm. med at høre om noget nyt, der lige kommer om lidt. Ikke? Så det synes jeg betyder, at du kan lige så godt komme i gang med det. Øh, men det er klart, har man en, en fire år gammel bil, at nogle gange så, så får man det til at lyde som om, at vi skal producere os ud af klimakrisen. Vi skal bare kassere alt det, vi har produceret og distribueret. Øh, det skal bare os nu og så skal vi producere og distribuere noget nyt, nemlig elbiler, og så bliver det helt meget grønnere, og det er jo idiotisk. Jeg er ikke i tvivl om, det allermest grønne, det er ligesom alle ting leve deres livscyklus, mm. og så, så skifte til noget, der er grønt. Og det vil sige igen, skal man ud af have en ny bil nu, så synes jeg, det skal være en elbil. Men har man en tre år gammel bil, så vil jeg godt se, når man altså kører sgu videre i den, og når det bliver mere akut, når jeg bliver lidt mere træt af den, eller når der begynder at komme lidt større regninger på den, så skifter jeg, og så tager jeg en elbil til den tid, og så kan den sikkert lade hurtigere og køre længere. Øhm, men den elbil, du, du køber i dag, den vil jo alligevel være aktuel øh, i mange år. Jeg tror ikke, nedskrivningen på den kommer til at være vildere. Der er jo ingen tvivl om, at hvis du køber en benzinbil i dag eller en dieselbil i dag, så tror jeg, du kigger ind i nogle, øh, altså nogle værditab, som er voldsomme, fordi mm. i hvert fald i vores del af verden, så bliver diesel bandlyst relativt hurtigt. Godt, øh, jeg har jo kigget lidt på det her med og det ved du, øh, og jeg har altså også stødt på øh, nogle myter hen ad vejen, og mm. nogle sådan udsagn om, hvordan tingene er. Nu kan du lige få øh, et par af dem her, mm. og så øh, komme med dit øh, bud på, om det er sandt eller falsk. Øh, og noget af det der, at elbilen dækker ikke alles behov, altså elbiler er ikke for alle. Jamen, det er rigtigt. Altså øh, igen, rullende sælger, som kører 60.000 km om året og i forvejen måske ikke ser sin familie øh, alt for meget, da, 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 det bliver ikke fedt med en elbil. Øh, campister det bliver ikke fedt med en elbil. Øh, så kan der være folk, som simpelthen geografisk bor et sted, øh, hvor der ikke er ladestander og det ikke passer ind i deres liv. Mm. Øh, så det findes helt klart. Men langt de fleste danskere med deres kørsels rutine, hvor det måske hvad fanden ved 60-70 km om dagen eller eller mindre. Og så øh, til Legoland øh, en gang imellem. Det kan sagtens lade sig gøre. Så jeg skal holde mig fra at blive kørende sælger eller køben. Ja. En øh, coming campingvogn. Ja, ja, det må jeg se om jeg kan holde mig fra så. Jeg kender altså mange folk som kører rigtig mange kilometer og som har lært at sige at det fungerer fint i elbilen, mm. fordi man kan man, der er også nogle mails der skal tjekkes og der er alt muligt, der lige skal tages hånd om, og det kan man så sidde og gøre, mens man lader bilen. Mm. Godt, så er der også den her, batteriet i en elbil holder ikke særlig længe. Det er decideret ikke rigtigt. Øh, batteriet i en elbil, tit er der sådan noget 5-10 års garanti på det. Øh, de første Model S'er, Tesla'erne, de kom jo i 2013, 12-13 stykker. Øh, de kører endnu, og batterierne på dem. Der er jo nogen, der har skiftet batteriet og haft problemer, men, men mange af dem, og også de første Renault Zoe, det, eller en Nissan Leaf, det er også gamle elbiler. Øh, men målinger på deres batteri viser, at ja, de er ikke så effektive, som de var dengang. De lader måske ikke lige så hurtigt, men, men de virker altså stadig. Hertil kommer de batterier, man smider i nye elbiler. De bliver lavet således, at man kan skifte sektorer af celler i batteriet, eller man kommer helt ned og kunne skifte enkelt celler i batteriet. Um, så det vil sige, at man kan ligesom vedligeholde batteriet. Så man skal ikke ud og have et helt nyt batteri, hvis øh, der er et eller andet, der begynder at blive trælt? Nej, der er jo selvfølgelig, når man siger det her, så vil der være folk, der skriver og ringer og siger, at oh, oh, det er ikke rigtigt, fordi vi havde en bil, og bum, og batteriet gik i stykker, mm. og garantien var udløbet. Selvfølgelig findes det, men det er ikke en, en frygt. Man skal lade sig tynge af. Det er ikke anderledes, end at motoren kan også brænde fuldstændig af i dine almindelige biler. Topstykket kan gå, eller der kan være en medfødt børnesygdom, der gør, at den bare ikke kan køre så, så mange kilometer. Mm. Al erfaring viser, at øh, batterierne er faktisk bedre, end man havde tur håb på. Og øh, i og med, at teknologien udvikler sig, så så bliver man også bedre til at lave batterier, som, som, som sagt kan repareres ret nemt. Så det var en vaskeægte myte, den der. Ja. Den sidste, du lige får, det er, det kan du så se, det er en myte. Elnettet er ikke klar til elbilerne. Ja, altså... Øh, Elnettet er jo ikke blevet udfordret på det, men... Øh, men som, og jeg er jo ikke el-ekspert, men, men, som jeg forstår det, så er det faktisk lidt en myte. Det kan godt være, at øh, sådan en lang villa-vej, den vil ikke kunne holde til at alle stod samtidig og lavede deres bil op, men øh, jeg ved ikke, om det vil kunne holde til at alle tørtumblede på samme tidspunkt. Der har også været sådan en myte med, at øh, man tog strømmen fra sin nabo, fordi vejen havde en form for kapacitet. Nå. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, ja, så, de, så x et x øh, antal kilowatttimer den her vej, den kunne øh, suge <laughs> på et eller andet tidspunkt, og når man så der var en masse, der lavede deres elbil op, så kom man med sit stik og skulle lade sin elbil op, så var der, nej, der var ikke noget strøm til dig. Der er nogle myter i det. Okay. Øh, så, så, og ja. jeg tror, infrastruktur og udrulning af, af elbiler følges ad. Så man skal ikke lade være. Altså, det, det, er jo en dårlig undskyld, hvis man siger, nej, men jeg, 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 tror ikke, jeg tror ikke, vores vej den kan holde til <laughs> Jeg kan se genboen og naboerne, de har elbiler. Jeg, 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 skal ikke belaste den vej yderligere. Det er yderligere. Ikke noget for mig, så. Nej. Oh, jeg, jeg, er betrykket af din, øh, din kloge ord. Det er godt. Ja. Mm. Jeg tror, du bliver mega glad for det. Det tror det jeg det faktisk tror, Det tror du gør. Ja. ja. Altså, Især også, fordi man... du har sådan nogle kedelige biler i ja. forvejen. Hvis du nu havde haft en Porsche Boxster, så ved jeg sgu ikke, om du er blevet så glad. Men uh, en Passat og en Clio, der tænker, det. Der kommer aldrig til at kigge tilbage og sige, åh, oh, jeg savner den en Clio. Nej, altså. det gør jeg i hvert fald ikke. Det kan jeg love dig for. Men øh, du skal i hvert fald have tusind tak for besøget, Christian Grav Og også tak til dig, der lyttede med. Hvis du nu er blevet nysgerrig på, hvilken elbil, der må passe netop til dig, så lyt med, når jeg taler med en bilsælger i afsnit 3. Og vil du vide, hvordan det nu lige er, det fungerer med alle de der forskellige lademuligheder til en elbil, så lyt med i afsnit 2. Podcastserien her er en del af universet. Bliv klar til elbil med Nordlys, som du kan dykke ned i på nordlys.dk-elbil. Mit navn er Anne Kaiser. Tak for nu og på genhør.